Hej, jeg hedder Jon. Jeg vil gerne opfordre dig til at deltage ved IT Forums Export Event den 4. oktober i Aarhus. Her vil du mærke industriens vingesus og høre mere om globale trends og muligheder. Jeg vil eksempelvis tale om Industri 4.0 og danske muligheder i Tyskland. Og hvis du skal gætte, hvor jeg sidder henne til dagligt, så giver jeg en kop kaffe, og du får et fast håndtryk. Export Eventen er en enestående mulighed, hvor du kan få testet dit globale potentiale. Fra den 4. oktober i Aarhus, der er Eksportrådets rådgiver fra hele verden samlet. Det svarer på dine spørgsmål. Servus.